Boerlis og matematik. En kort introduktionstekst til matematikundervisningen for folkeskolens 2. klassetrin. Her er Boerlis. Boerlis. Boerlis er i skole. Herr Niels er lærer. Jeg kan alle tal, siger herr Niels. 1 og 2 og 3. Det er tal. Så regner vi, siger herr Niels. 1 er 1. 2 er 2. Hvad er 1, siger Lis. Det er 1, siger herr Niels. Hvad med 2, siger Lis. Det er 2, siger herr Niels. Hvad så med 1, siger Lis. Lis er en så. Mel plus ost plus pizza lig med pizza, siger herr Niels. Af hvad, siger Lis. Mel, siger Bo. Ja, siger herr Niels. Og ost. Mel og ost og pizza, siger Ahmed. Det er lige noget for mig. Ahmed er etnisk. Mel. Ost. Pizza. Lis. Pizza. Pizza er hvad, siger Lis. Hør her, Lis, siger herr Niels. Herr Mel og herr Ost møder herr Pizza og bliver til pizza. Ikke også, din så. Hvis Lis har 3 ål i den ene hånd og 2 ål i den anden hånd, hvad så, siger herr Niels. Så er Lis en så, siger Bo. Ja, siger herr Niels, det er hun. Den så. Herr Niels er klog.